Jeg elsker at gå på jagt. Jeg elsker altid at gå på jagt. Det med at forberede sig til jagt. Sørge for, at alle ens ting, de spiller. Samle geværet. Sikre mig, at alle skruer og skud ordentligt fast. Kiggeren sidder, som den skal. Og bundstykket har fået olie. Jeg har aldrig været på riffeljagt før. I hvert fald ikke, hvor jeg selv skulle skyde. Altså, jeg har været ude med min far og mine venner, men det er jo slet ikke det samme, som når man selv har riffel. At stå tidligt op om morgenen, høre fuglene synge. Solopgangen, alle dyrene, som lige så stille kommer frem. Duften af morgendisen, det er helt fantastisk. Hvornår oplever man det i hverdagen? Der er noget helt specielt ved det der med at gå rundt i naturen kl. 6 om morgenen. Alting er helt vildt smukt, og på samme tidspunkt så er man virkelig spændt. Det med at gå rundt i naturen, lede efter ens bytte, virkelig arbejde for det. Man får måske en i sigtekornet, men hvis det ikke er den rigtige, så lad den gå og lede videre. Og hver gang, at der kom en ny mark, eller vi så et nyt skovområde, som vi skulle gå igennem, så var jeg sikker på, at bukken ville være der, og jeg kunne mærke, at min puls den steg. Det er, når man har snedet sig helt tæt ind på bukken, og har den i sigtekornet, og man kan mærke ens hjerte banke, blodet strømme igennem kroppen. Man forsøger kun at kontrollere ens åndedræt, og få krydset i sigtekornet til at pege på bladet af dyret. Og lige pludselig så var den der bare. Og jeg tog skydestokken frem og op med geværet, og øjet til kikkerten, og så afsikrer jeg. Bagefter så kunne jeg stadig mærke adrenalinens titre i min krop. Og jeg kunne mærke en glæde sprede sig over, at det var gået så godt. Det er, når man er færdig med jagten. Følelsen af udmattelse i hele ens krop. Og så sidde med ens venner og dele dagens oplevelser med hinanden over en kold øl. Det er en helt fantastisk følelse. Jeg glæder mig sådan til at fortælle historien om min allerførste buk, jeg nogensinde har skudt. Det var en fed oplevelse, og jeg kommer aldrig til at glemme det.